Dag og velkommen til. I dag der vil jeg snakke lidt om, hvor jeg er på vej hen, og måske hvor du er på vej hen som fotograf. Fotograf og livet, det hænger sådan unægteligt sammen, fordi rigtig mange mennesker kan tage rigtig, rigtig gode billeder. Og det skal der ikke have nogen tvivl om. De kameraer, vi har i dag, mobiltelefoner og alt muligt andet, jamen de har så meget teknik i sig, at vi laver hjernedøde gode ting. Bare ved at tage kameraet op, tryk på knappen, og så er det. Vi kan jo ikke tænke så meget mere, det er fedt. For mig der har det så bare været knap så fedt, fordi ligesom så mange andre, så har brændt jeg ud. Hvis man kan sige det sådan, hvor man kommer ind i en periode, hvor man ikke rigtig gider tage fotografi eller tage billeder, og man gider ikke det der fotografi sådan helt alvorligt og helt seriøst. Og man kan også sige, skal man det? Skal man gøre det alvorligt? Skal man gøre det seriøst? Nø, det behøver man ikke. Der er mange mennesker, der har det fint med at gå ud i en skov en eftermiddag og tage et billede. Og det er der ikke noget rigtigt, og det er der ikke noget forkert i, fordi man skal gøre det med sine billeder, som man har lyst til at gøre. Fordi det er igen det, der er dine billeder, dit liv, dine lyster. Og hvad er det, vel, og hvorfor kommer jeg med det her indlæg her nu? Jamen det kommer meget nemt. Jeg har lige læst Lars Møllers bog, Tænk som en kriger. Og den var, at Lars Møller, han var jægersoldat. Tidligere jægersoldat, og nu snakker han meget om visualisering. Og det er det der, som man populært siger, fortæl ud i universet, hvad du gerne vil, og så giver universet dig tilbage. Det er altså lidt mere, hvad hedder det, new age måde at se på tingene på. Hvor han griber den en lille smule anderledes an, det er, at den eneste, der kan hjælpe dig selv med at nå de mål, som du gerne vil, det er dig selv. Der er ikke alle mulige andre, der kan gøre. Og hvad fanden vil jeg så med det? Jeg vil bare sådan meget gerne snakke lidt og starte lidt den der snak om, hvad er det, du vil som fotograf? Jeg har været meget rådløs, fordi jeg vil bare tage billeder. Og det er så dejligt nemt. Man kan næsten ikke tage et dårligt billede. Ja, det kan man godt, men teknisk set kan man næsten ikke tage et dårligt billede med de kameraer, der er i dag. Og det er selvom man bruger mobiltelefonen, eller hvad man nu engang bruger. Det gjorde, at jeg blev modløs sidste sommer. Der havde jeg ligesom fået nok. Der skete ikke rigtig noget mere for mit fotografi, så derfor gik jeg i gang med alle de kurser og alle de ting, jeg har været igennem det sidste år. Det startede med Frødis for to år siden, tror jeg. Næsten 2,5 år siden. Frødis er den norske Nikon-ambassadør, bryllupsfotograf. Stille sådan et åbent spørgsmål ude i forum, og siger, hvor meget vil du det her fotografi? Er det sådan en sætning, der har ligget herinde de sidste 2,5 år for mig? Og jeg kunne bare se, at jeg kom ingen vejen overhovedet med det fotografi, jeg lavede. Så derfor der blev jeg nødt til at ligesom tage en beslutning. Enten så stopper du, sælger dit udstyr og tager kameraet med på ferie, som du har gjort før. Eller så går du all in. Jeg valgte at gå all in. Det var min egen beslutning, og det startede sådan en sneskred af rang, hvis man kan sige det sådan. Hvor jeg startede på et kursus for Atomogana med Mette Fransen, visuel historiefortælling. Tog til Santorini, tog på en bryllupsworkshop, deltog i Søren Rønholds masterclass på Atomogana omkring portrætter. Og så til sidst, eller i mellemtiden, der startede mentorship op med en amerikansk fotograf, David Allen Harvey. Og alt det her, det har jeg snakket om før, skrevet på bloggen. Nu gør jeg lige igen på en video, fordi tingene hænger unægteligt sammen. Jeg gjorde alt det her, fordi jeg tog en beslutning, der hedder, jeg vil det her. Det skal være min hverdag. Jeg har en kone, jeg har 3 børn, bor i en villa ude på Amager. Har en lang fortid i IT-branchen, hvilket jeg faktisk godt kan lide. Jeg elsker IT, og jeg elsker teknologi, jeg elsker at arbejde med det. Det er bare ikke helt nok for mig mere. Der skal ske noget mere. Jeg er ikke helt skabt til at sidde på et kontor 40 timer om ugen. Jeg bliver rastløs, selvom jeg kan få lov til at slås med nogle problemer. Og jeg virkelig bliver udfordret på alle led og kanter. Det er lidt, nogle gange så er det lidt ligesom at løse et puslespil og arbejde i IT-branchen. Jeg elsker at lave det rigtig lang tid. Jeg har bare behov for at gøre noget andet. Så derfor er min rejse, og det er det, jeg gerne vil kunne høre lidt om, hvad du og din rejse går ud på. Og det er rigtig vigtigt for mig at høre, hvad I tænker og synes. Jon og jeg har fundet en åndsfælde i Jon, som jeg ikke troede, jeg havde. Jon, altså her på Fotovale. Vi ser faktisk ret ens på fotografi, og det var først, da vi begyndte at sådan rigtig snakke sammen om fotografi.
hvad drejer det sig om. Og det er derfor, jeg har lavet mit længerevarende workshop, og Jon har lavet sin længerevarende workshop oppe i Jylland. Vi vil gerne snakke lidt mere om, hvad er det egentlig folk vil som fotografi. Her jeg står nu, hvis du er på Fotomal, eller på Fotomalias Facebook-side, så har du set en åben invitation til åbent hus i mit studie. Og det er min nye studie, jeg står i her nu. Og det er også igen det der med, hvad fanden er det, man vil? Jamen, jeg vil gerne lave mine studiebilleder. Det har jeg kunnet længe. Jeg har haft adgang til studie. Jeg har været fast i Trust House i rigtig mange år. Og det har været fedt. Det var et fedt studie, men jeg havde behov for nogle andre ting. Jeg havde behov for nogle lokaler, hvor jeg kunne lave det undervisning, jeg gerne ville. Hvor jeg kunne lave kontorarbejde og alt muligt andet. Så, og sådan en standard kommentar, som jeg har mødt. Jamen, tjener du nok penge til det? Ja, det gør jeg. Nu har jeg fundet et lokale, der er billigt. Jeg må give afkald på en halv meter op i loftet. Jeg ville gerne have haft et loft, der var 4 meter højt, fordi så kunne man gøre endnu federe ting i det studie, men det har jeg ikke. Jeg valgte et lokale, hvor jeg kan løse 80-90% af de opgaver, jeg gerne vil, plus jeg kan gå og lave udstillinger. Min mål er jo, at en gang hver anden måned, så skal jeg lave sådan et lille åbent hus med noget udstillingsværk, hvor man hænger billeder op og alt muligt andet for en given projekt. Og det er jo igen, fordi jeg besluttede mig for, at jeg vil det her. Så det var meget bla bla bla. Og det er jeg rigtig god til. Jeg er nogle gange svært ved at komme til pointen, men pointen er, hvis du har hængt med så længe her, så thumbs up til dig, fordi så vil du gerne høre, hvad jeg siger. Jeg vil gerne fotografi på alle leder kanter. Jeg vil gerne blive bedre til at tage billeder. Jeg vil gerne blive bedre til at fortælle historie. Og det kommer jeg tilbage til, så man gør det på en video, det kan også godt være, at jeg gør det der, om en uges tid eller to, når jeg får lov. Eller hvis jeg får lov til at skrive i de andre indlæg. Og vi snakker om det der med fristil. Hvad fanden er fristil? Allerførst så drejer det sig om valg. Hvad vil jeg som fotograf? Jeg vil det her. Jeg vil fortælle historier. Jeg vil tage billeder. Jeg vil lave udstillinger. Jeg vil lave bøger. Så har jeg kun et spørgsmål tilbage. Hvad vil du? Jeg synes, det ville være rigtig fedt, at hvis du havde en mod på det, lave en lille video, sæt den ind til Jakob Snabelag Fotomal. Vi har noget Dropbox eller andet. Skriv en kommentar nede i feltet nede under. Og fortæl om, hvad det er, du gerne vil som fotograf. Fordi det vil jeg rigtig gerne vide. Og jeg er ret sikker på, at der er nogle af de andre fotomale folk, der også gerne vil vide det, fordi vi vil gerne hjælpe. Vi har fået hjælp alle mulige andre steder for, vi vil også gerne hjælpe jer. Og hvis vi kan hjælpe jer på en eller anden måde, eller der hjælpe dig, er det jo, så er vi også på det. Men det var alt, hvad jeg har at sige her og nu, så tak for denne gang.